我
tschechische Hirschjäger Lopez Olo Anto. Thank you very much, Severo. Vi har fået et resultat for Daniel Bachmann Andersen og vores hotline. De har blevet i alt 73,65 og ligger på en foreløbig andenplads. Pladsen føres fortsat af Therese Nielsen og Dante Veltino med 75,025. The final score for Daniel Bachmann Andersen and vores hotline med 73,65. Daniel Bachmann Andersen is now on the second place so far. Klassens sidste rytter, vi skal se i dag, det er Anna Kasper Sachs og Hønerups Drummer. Der er lige 3 minutter til deres starttid, og de må selvfølgelig gerne vente til deres starttid. Her kommer Anna Kasper Sachs og Hønerups Drummer. Hønerups Drummer, han er 12 år gammel, han er efter Elite 1 års Romanov. Mor er Hønerup Sassi, der i en alder af 9 år allerede gik Grand Prix med sin finske ungdom. Morfar er Elite Hilsen, Hors Don Sjøfro. Den er oprettet af Linda Hagedorf og Hans Marien Jørgensen, Hønerup på Fyn. Hesten har vundet verdensmesterskaberne for 5-årsheste i Færden i 2009. Den er også vinder af DM for U25 i 2014 og U25 det rides i Grand Prix. Mormor, det er elitehoppen Hønerups Unit, der blev kåret med sølvmedalje og gik semifinale i dressurchampionatet som 5-års. Udover at være mor til Sassi, der er hun også mor til A-hesten i dressur Hønerups Event.